Nej. Det her, det ser så meget nemmere ud, når de gør det på videoen, ikke? What up? Velkommen til, det er jo så den første YouTube-video, vi laver her. I dag skal vi lave noget mad. Det bliver noget nemt og lækkert. Vi skal have gang i rispapir. En af de få gaver, vi har fået lov til at nyde igen og igen. Lidt ligesom mig på jeres skærm. Jeg har taget inspiration fra 3 forskellige retter, jeg har fundet på TikTok. Så dem prøver vi at rekreere i dag og se, om de kan et eller andet. Det bliver vanvittigt lækkert. Let's go! And this is what I ate for breakfast. First add rice paper to a hot pan, then chili oil, an egg, scallions, and top it off with Kewpie mayo and sriracha. Fold it in half, and that's it. I make at least 2 of these, and it only takes 5 minutes. Okay, det ser vanvittigt nemt ud, det her. Lad os se, om det også smager godt. Altså, jeg spiser æg stort set hver eneste morgen. Og man kan godt blive en lille smule træt af det, så jeg tager imod sådan alle nye hacks, jeg kan få, når det kommer til æg til morgenmad. Klar pirat. Start. Fedt. Vi har rispapir, og ifølge opskriften, så skal man simpelthen bare lægge det på en tom pande, hvilket jeg synes er fuldstændig sindssygt koncept. Men det ser ud til at virke meget godt, så jeg guess vi bare smider den på. Den køler sådan op. Okay, og så smider hun noget chiliolie på. Det kan vi jo godt lide. Altså, der er en grund til, at hun har klippet en masse af det her væk, kan jeg godt se. Lad os se, om det er rent faktisk er lige så nemt, når man så selv skal gøre det. Det er altid nemmere at få det til at se godt ud, når man så klipper i det. Det ved jeg alt om. Fordi ellers havde jeg ikke lavet særlig meget mad, der så særlig godt ud. Okay, så putter nogle æg på. Altså, hun får det til at se voldsomt nemt ud i den der video der, ikke? Og jeg kommer til at få det til at se voldsomt svært ud, er jeg ret sikker på. Lad os lige se her. Okay. Hun bruger spisepinden, og det gør jeg også, for det ligger bare i generne, ikke? Altså. Nej, jeg tror jeg ødelagde den. Okay, vi cooker nu. Altså, vi cooker. Bogstaveligt talt, ikke? Nej, jeg skal nok have været der. Ja, kan I se for jer? Nej, jeg tror jeg har pukket hul på den. Det ville jo være skidt, fordi så laver den jo bare omelet nede med mig. Så kan det godt blive til noget svært. Ja, nej. Ja, det var dårligt. Det kan jeg godt se nu. Så smider hun noget... Det er pinligt. Jeg har ikke åbnet den endnu. Smider det hjemmefra. Smider lige hjemmefra, mand. Det er jo ikke prise det her, vel? Men altså, jeg har ikke snydt nok overhovedet. Jeg kan åbne det også sådan her. Ej, det er gas. Noget mayo på. Ja, det blev godt. Der er jeg jo lidt en kunstner. Det sprang over det hele. Sig hvad? Sriracha. Yep. Og hvad var det sidste? Det var springløg. Ikke fordi de hopper, men fordi det er forår. Og hvad? Det var bare på. Foldede hun den bare. Okay. Brothers og sisters. Det ligner kinda det, vi så på en video, gør det ikke? Sådan en lille smule. Det kan være, vi skal lave en lille flipper. Okay, drenge og piger, hvis den her video får 600 likes, så flipper jeg den her i panden. Det går ud fra, at vi rammer uanset hvad. Er I klar, eller hvad? Okay, det var så hele vejen rundt. Det var ikke meningen, det skulle være hele vejen rundt. Den skal have cirka lige så lang tid, som det tager en tos at binde sin træsko. Der er ikke snart på. Så jeg tænker, den er ved at være der nu. Smid den derovre. Okay. Altså, jeg havde relativt lave forventninger, og jeg ved ikke, de er i hvert fald blevet en lille smule højere. Fordi det var virkelig nemt. Det er sådan noget, hvad tager det? 4 minutter eller sådan noget? 5 minutter max. Lad os prøve at se, hvordan det smager. Så den har i hvert fald opfyldt kravet om, at det skal være nemt. Skal vi lige tage et crispy check? Den lyder ikke lige så crispy, som jeg havde regnet med. Jeg ved ikke, om det er mig, der har lavet fejl der. Den er meget blød. Det er lidt ligesom, hvis man bare står prikket til en almindelig omelet uden rispapir på. Okay. Okay, det dufter godt. Den er sådan lidt lad, lidt ligesom en pizza, du ved, man har købt klokken 4 om morgenen, og så tænker man, jeg skal lige have slice klokken 11 om formiddagen dagen efter. Men den dufter bedre. Det kan også være, det er bare mig, der plejer at lugte. Vi prøver. Okay, helt ærligt, det smager faktisk vanvittigt godt. Hvis man ikke er til stærke ting, så lad være med at putte chili i, men den er lækker, den er luftig. Det der rispapir, det giver den et eller andet lag, som jeg ikke har smagt før.
med sådan en gang omelet her. Det er en vanvittig SU-anbefaling, til hvis du skal have noget lækker mad. Nummer 2 med rispapir, vanvittigt nem opskrift ser det ud til. Det er nogle fake taquitos, kalder hun dem. Did you know that if you hydrate rice paper in egg, then roll a cheese stick inside a slice of turkey ham, wrap it in the rice paper and cook it in the oven or air fryer, you'll get these fake taquitos, super crispy, flourless and totally gluten-free. Altså igen en opskrift, hvor hun får det til at se vanvittigt nemt ud. Hun kalder det en fake taquitos. Aldrig hørt om en taquitos, ved ikke hvad det er. Men vi kalder det en fake taquitos, fordi det har en idé om hvad det kan man i hvert fald få i 7. Man skal bruge 4 opskrifter. Det passer ikke. Man skal bruge 4 ingredienser. Man skal bruge æg, mozzarella, man skal bruge skinke, og så skal man bruge rispapir. Hun bruger kalkun, det gør jeg ikke. Og hun bruger mozzarella sticks. Aner ikke, hvor man køber sådan noget i Danmark. Altså jeg tror, det er sådan en amerikaner ting. Hvis I ved, hvor man køber det, please, skriv det lige. Det første, hun gør, er ikke dårligt. Ikke dårligt. Klik på en tallerken. Det skal ikke være sådan en dyb tallerken. Det skal være sådan en... Eller det må det godt være, men det skal være sådan en, der har en overflade, hvor der du kan soak din rice paper. Nu har jeg været i gang med spisepindene, så lad os bare blive ved med det. Perfekt. Det ser da sådan nogenlunde mixet ud. Lad os tage vores rispapir og smide det i, og vi prøver en anden. Lad os prøve at smide den i og se, hvad der sker. Det har jeg ikke prøvet før. Jeg har kun prøvet med vand. Jeg tænker, at det er det samme for mange af jer andre. Okay, nu har jeg bare lavet sådan omvendt omelet igen. Prøv lige at vende den. Nej. Altså, jeg vil sige før, der lignede det heller ikke, at det gik godt. Men det vil jeg faktisk kalde en bravende succes. Så giv mig lige en chance her, ikke? Imens jeg lige får lov til at ligge i det der æg og blive blødgjort, så har hun gang i skinken her, lader jeg mærke til. Så det var en gang fersk hundgris. Og igen, jeg har ikke de der mozzarella sticks. Men vi tager det andet bedste. Nogle mozzarella tern. Så lad os prøve at lave sådan en pind-agtigt, som hun laver. Alright. Så det ikke sådan nogenlunde rigtig ud. Okay, og så er det bare at wrap den. Husk at wrap den, kids, så I får flere kids. Det ser ikke autoriseret ud, det her. Fedt, men altså det er også meningen, det skal være, at det skal være SU-venligt, ikke? Så det vil sige, at alle skal ligesom kunne lave det her. Og hvis jeg kan lave det her med den her performance, så kan du også lave det. Vi smider æggefar her. Nej, nu kan jeg ikke få fat på den. Ikke. Nej, den er godt nok. Det kan godt være, den ikke skal så længe. Vi prøver lige. Jeg har lavet en våd klud, bro. Altså. Nej. Det her, det ser så meget nemmere ud, når de gør det på videoen, ikke? Og altså, hvis I ser det her hvis I har set den her video på TikTok, så har I nok også kun set slutresultatet, hvor det bare ser nemt ud, ikke? Og nu får de sådan lidt behind the scenes her på YouTube om hvordan det egentlig ser ud, når jeg står og laver mad. Det ser rigtig rigtigt ud på alle måder. Jeg kan lige så godt køre videre, mens jeg har beskidte hænder her. Okay, så smider vi skinke og ost i ham her. Den kan godt lige være der, kan den ikke? Yes. Okay, så lukker vi her. Den blev godt nok lille lige pludselig, hva'? Okay. Ja, altså, det skal nok blive. Bare se her, altså, det er jo ikke første gang, at jeg ruller sådan en her ind i rispapir, vel? Vel, gutter. Ej, hov. Okay, det ser sgu meget rigtigt ud, det her. Så er de rullet færdige, og nu skal de i airfryeren. Det ligner det sådan nogle spøgelsespølser, som jeg selvfølgelig ikke har smagt før, hvis der er nogen, der spørger. Lad os smide med airfryeren. Aner ikke, hvor lang tid de skal have. Det bliver der sjovt nok ikke nævnt noget om, men det bliver en tester. Bare prøv at sætte den på 8 minutter. Se, hvad der sker. Okay, de er ikke helt færdige endnu. De er bløde over. Så prøv at kigge her. De er sådan helt... nej, den falder sammen. Prøv at se, det er sjovt, fordi på videoen, der viser hun ikke, om man vender dem i airfryeren, eller hvad så man gør. Men det er jeg ret sikker på, at man skal, fordi... det ser så nemt ud, når det er editet. Nej. Okay, lad os prøve at vende en af dem, uden at ødelægge den. Hey, der kommer ost ud af siden. Okay,
Det gik sådan nogenlunde. Vender dem alle 4 og smider dem tilbage i nogle minutter. Så tror jeg skulle lige ved at være der. Det dufter godt. Den ene den er punkteret en lille smule, og så vil jeg gerne have lov at sige, at de ligner ikke 100% det, som jeg så på videoen. Men det kan jo både være en god og en dårlig ting. Fuck. Der er spøgelser. Oh my god. Vi har ikke engang lydeffekter, man. Wow, okay. Hvad er det der? Det er i hvert fald varmt. De er faktisk okay med de her mozzarella-tern. Der var jeg en lille smule skeptisk. Skal vi prøve at lave en crispy test? Lad os tage den, der ser bedst ud. Er I klar? Okay. Sådan noget ser altid bedre ud på video end i virkeligheden. Så måske ser det godt ud for jer, hvem ved. Okay, så mener hun simpelthen, at det er en... lidt ligesom en taquito. Jeg kan godt se det. Hvor skal den over? Fuck. Au, den er varm, mand. Sådan der, okay. Mega godt. Okay. Jeg mangler ost. Det ved vi til næste gang. Jeg er også meget at have sådan en helt rispapir til 8 ostetern, ikke? Jeg tænker... Okay, skal vi lige have close-up her? Nok lejeri med de rør her. Jeg tænker, at vi prøver. Det er lige så lækkert, som det er varmt, faktisk. Og det er jo varmt. Okay, i forhold til hvor low effort det her, altså det tager jo vitterligt ingen tid andet, end det skal hygge. Cirkus 10 minutter fandt vi ud af i airfryeren. Mozzarella-tern virker, og jeg tænker skinke over kalkun. Det kører jeg med hver eneste dag på ugen. Ikke så crispy, som jeg har regnet med. Jeg ved ikke, om det er sådan en generelt trend, at jeg bare forventer, at rispapir af en eller anden årsag er det mest crispy i hele verden. Og så får jeg sådan lidt en lunken klud hver gang. Men altså, en lunken klud, som jeg ikke smider ud, fordi den smager godt. Prøv lige. Så er det cheese pull. Er du på SU, eller har du ikke så meget tid til lige at lave dig en aftensnack, så er det her altså en anbefaling. Lad os få... Så skal vi lære os. Vi skal derhen, og vi skal... olie. Let's go. Nu skal vi fry vores rispapir, og det gør vi ved at smide noget olie i en pande. Og det er ikke sådan en pande her. Det var sjovere i mit hoved. Mit hoved, hvor der er en pande. Så vi sådan... A few moments later. Okay. Det her, det er sådan en sløv stråle. Og dem har jeg set mere end en af. Sådan lidt counterintuitivt i forhold til, hvad jeg har købt den her til. 2000 years later. Ej. Hvad siger I derhjemme? Det er bare gæst, I kan ikke svare sådan rigtigt. Okay, skriv det i kommentarer, hvis I tror, det er nok olie eller ej. Og så læser jeg den, og så vurderer jeg lige, om vi skal have mere i. Har du gjort det? Gør det lige. Og please subscribe. Lad os se, om Frederikke, hun har snydt os den her gang. Meningen er, at vi bare skal smide det her stykke papir i ham der. Og så skulle det blive til sådan nogle kæmpe, altså ligesom de der rejechips, I kender. Okay, vi prøver. Woo! Bro, what? Det tog vitterligt 2 sekunder! Når jeg har set alle de der videoer, hvor de laver det, så har jeg altid troet, det var speedet op eller sådan noget. Nej, det tager faktisk bare 2 sekunder. Men vi vil så gerne have, at du kigger med lidt længere. Det her er den første af opskrifterne, som rent faktisk er crispy. Prøv at høre. Og så er jeg ret sikker på, at den kan doble som badehætte. På videoen, der knækker hun den bare i nogle stykker. Så lad os prøve det. Okay, det passer meget godt. Ja. Så det smager godt. Og det tager det. Okay, der er i hvert fald knas på. Smager ikke rigtig noget, sådan alene. Jeg tænker, det er bare sådan en skål til at putte laks og dyppelse i, men altså, det klager jeg heller ikke over. Okay, lad os give det et skud. Ham her, han ser sådan rimelig god ud. Okay.
Okay, det var også en ordentlig omgang. Så kan det godt være, at du ikke får noget alligevel. Avocado. Bare med fingrene, fordi vi er herhjemme. Så måske lidt springløg her. Prøv at se den kop her. Jeg er lidt nysgerrig på, om det kan smage dårligt, fordi det er sushi-laks med en hjemmelavet simpel chili mayo, avocado og forårsløg. Og så en skål at have det i. Så jeg er lidt i tvivl om, det overhovedet kan blive dårligt. Prøv. Okay. Lifehack unlocked. Hvis jeg har lyst til sushi, jeg ikke gider betale for det, og jeg ikke gider stå og bruge 2,5 timer på at lave det selv, så får man lidt den der sushi-følelse af det her. Og det tager vitterligt 10 minutter at lave. What the fuck? Vi har kun lavet gode opskrifter i dag. Hvad sker der? Altså nogle gange så prøver jeg nogle ting, og så er jeg sådan der, det var ikke så godt, var. Det her, det er rigtig godt. Hold nu kæft, mand. My god. Okay. Skal du ikke prøve? Med den der sushi-følelse? Det er fucking lækkert. Altså, det er basically bare et stykke sushi, og så risen har ikke samme rissmag. Det er sådan lidt mere let og luftigt, og så får du bare rigtig meget smag fra laksen og søsen. Det der, det er super lækkert. I dag der lavede vi med rispapir 3 nemme, lækre snacks, og det var faktisk over forventning og blev super lækkert. Jeg håber også, I kan nyde det derhjemme. Jeg har i dag uploadet min første YouTube-video. Det er den, du ser lige nu, og jeg kunne super godt tænke mig at høre fra jer. Er der noget, I savner? Skal vi skrue lidt op for dad-jokesene? Eller hvad er vi ude i? Og der kommer nogle vildt spændende videoer i fremtiden. Skynd jer lige at trykke på subscribe, så I ikke kan glippe af dem. Vi ses næste gang.